Hej og velkommen til. I dag er der simpelthen kommet det her nye Loser Fruit skin, som en del af det her Icon series sammen med Ninja og Marshmallow og sådan noget. Og det er faktisk meget fedt. Jeg kan virkelig godt lide det. Jeg elsker det der lysende farver der. Det er sådan noget, det er lige mig. Det er mega fedt. Ansigtet lidt mærkeligt måske, men det er okay. Fedt skin. Det spiller vi lidt med i dag. Ja. Hvis du kan lide den her video, smid gerne et like og abonner på kanalen. Det vil sætte utrolig stor pris på. Lad os komme i gang. Vi er farver. Det er kun på grund af farverne. Ja, det var også det, jeg gjorde. Selve ansigtet er virkelig grimt. Ja. Men farverne er mega nice. Siger du, at loserfruit er grim? Det er en skin, hvad hedder. Så er det ikke sagt for mig. Hvordan fungerer de her pickaxes her? Og så rører den noget der. Ah, okay, så okay. Hvis vi finder en rare chest. Og så... Dipser jeg den. Men dem skal jeg da også åbne. Nej. Dem skal jeg da også åbne, Mimse. Det... Har du fået punch card? Hvor mange skal man have for at få det? På den første? Ja. En. Okay. Så er det da der stadigvæk var henchmen med. Har du været dernede, Fonda? Nej, der har jeg ikke været med endnu. okay. Der er sådan cirka 20 henchmen med P90's, så det... Yep. Nej, det er rigtigt. Men okay, hvis der er så mange henchmen, og vi kan få alle de der P90's der, ikke også? Altså, det er så ikke er det altså P90 only challenge. Okay, altså det er ikke alle som der har den, men der er mange af dem. Der er mange af dem. Mange P90's. Ah, okay. Jeg tror i hvert fald, vi alle sammen godt kan få en eller to hver. Det tror jeg også godt. Men jeg tror også, at der er rigtig mange spillere, og det plejer det altid at gøre. Ja, det gør det også. Fordi det her, man får de to bedste mythic-våben. Det er ligesom Shark, den gamle Shark. Jeg skød på! Det er ham, tror jeg. Hvordan er det? Han løber rundt under. Shit. Nej, den er værd. Jeg har ikke noget våben. Der er så mange mennesker. Og mange bots, og ja. Og der er han. Vi kører bare derovre. Nej, hvor kom er det, igen. Skyder fra? Stop på det. Eller på bakken. Ej, du skulle se det nu, hvor du så glad for henchmens, de var tilbage, så synes jeg lige... Du kunne bare se, at de stod... Der er så mange af de to fire henchmen og resten den samme person. Ja, det så jeg godt, Det var ret vildt. Men der er også kommet nogle nye henchmen, ikke? Det er dem med udropstegn op i hovedet. Jo. Nemlig, det er fordi, de er kloge for nok, så får de lige en idé, og så... Ej, det er sådan nogle meteorer, du kan høre i løbet af gamet, som styrter ned. Hvor skal vi lande? Vi skal lande ved, hvor vil Pimse gerne lande, yes. Ja, yeah, jeg vil gerne lande... Ja, yeah, det skal vi tænke. Det er lidt antiklimatisk, det her. Hvor fuck chiller han? Det er dernede. Nå, men så lad os gå derhen, for der skal jeg lave en... Eller jeg skal bruge en vølpool. Det er den der. En vølpool. En vølpool. Vølpool. En ølpool. En ølpool. Åh, en pool fyldt med øl. Ja, det lyder fandme klist. Det lyder ulækkert, hun bare. Man kan bare ligge og bade og drikke i øl. Jeg kan ikke lide øl. Jeg kan ikke så godt lide alkohol i det hele taget, faktisk. Vil du ikke øl? No. Nej, det smager vel dårligt. Jeg kan ikke lide alkohol. Det kan jeg godt. Det er også fair nok. Men ikke at kunne lide øl? Det er også alkohol, jo. Det er ikke godt. Ej, det er det altså ikke. Minder lidt mere om saftevand. Okay. Det er bare en eksplosion af vand. Don't. Jeg sagde don't. Jamen, så gør vi sådan her. Bare lige for en sikkerheds skyld. Lige så. Nej! Var du også helt derovre for? Ja. Der var ikke faktisk en rå pistol, der brød. Jeg ved ikke, hvem der skyder mig. Jeg ved ikke, hvor far det er. Og det er deroppe. Nå, okay. Nej, det var bag hus. Var det det? Nå. Ja. Ah! Dum idé! For nok. Holy shit. Nej! Hvorfor er der så mange af dem der med P90, de kommer og hjælper mig, bror? Nå, det er det henchmændsene? Nå, for fanden. Ja, også... Jamen, der var også en rigtig dyr derinde. Kom altså. Åh, nu dør jeg. Jeg dør en. Nej. Han er hvid. Virkelig meget hvid. Virkelig 1 HP. Ned vand. Han er faktisk nok. Han er flere. Der kommer en fisk. Ja, der er jeg lige... Han er 15 HP. Nice. Det er okay. Det er lidt uheldigt, du ikke rammer et skud der, kan man sige. Jeg har været til to eksamener, som har været skrift. 24 timers eksamener. Ja. De har været hårde,
Altså det er sådan, altså lige nu der har alle de der studenter der grædt over, vi skal skrive vores SRP, og vi skal have et eksamen, og altså vi havde 24 timer til at skrive en hel SRP. Ja, altså bare en af eksamenerne. Ja. Det svarede til en eksempel. Jamen der er en grund til, at sådan universitet noget der, det siger mig sgu ingenting. Det kommer aldrig nogensinde til at ske. Det var også lidt hårdt at skulle skrive 15 sider, normale sider på en hel dag. Ja. Problemet er, at jeg vil ikke nogen til, altså jeg vil ikke kunne bruge 24 timer på det. Det vil jeg heller ikke. Jeg vil starte med at være sådan, ej, jeg ligger lige i min seng. Okay, jeg begynder på det. Ej, der var lige noget andet. Okay, nu begynder jeg på det. Ej, der var lige noget andet igen. Og så skriver man, og så orker man ikke lige læse det igen. Jeg vil ikke engang skrive det. Ja. Jeg kan godt høre, det er måske ikke lige universitetet, som er jeres. Nej, det er det ikke. Calling. Nej. Det er også helt lokalt. Ja. Badi da badai. Da badi, da badai, da badi badi badai. Bimse, I need your help. Yeah. Oh shit! Ja. Man kun, så der er ikke bots mere? Eller hvad? Altså sådan AI, altså en bots spillere. Ja. Yeah. Jeg så din video for en dag. Der er bots med. Ja. Ja, det er også fordi Fondak har så dårlige stats, at lige meget hvad, så kommer du imod. Nej, jeg har ikke dårlige stats. Jeg tror, for du kan spille noget tid, så falder de lidt som sådan. Åh, ja, det tror du ret. Så Fondaks video, der er bots. Get on my level. Lame. Springer de så i luften, eller hvad? Ja. Nej, du kan godt løbe rød med, du løber bare virkelig langsomt med dem. Ja, men er det ikke det der, hvor det er bugt? Det gør det nogle gange, jo. Ja, det er bugt. En ram 105, en af hans venner. Hvor han er de? Lige nede sådan også. En nok. Guy Ninja. Så var det en i... Nej, hvor er han hjemme? Han har den anden! Jeg står fast i en båd. Hjælp! Jeg står fast i en båd. Man kan ikke bruge den her shotgun, okay, jo. Okay, den shotgun er OP. Den kan være god, men... Ja, altså, jeg one-shot ham der. Ja. Ja, men i det der tilfælde, hvor man sådan... Hvor man bare står en mod en, så er de jo virkelig dårlige. Ja. Hvorfor larmer det så meget? Det er jo på grund af hegen for dig. Det er jo intenst. Vi nakker lige hegen for dig. Jeg kan køre noget. Men jeg vil lige pikke, ikke? Det sker der ikke længere. Prøv at pikke, man ikke er teamen. Nej. Havde den noget godt? Den havde lort, faktisk. Ja. Planter lige de oppe på vores båd. Den nye shotgun er virkelig dårlig, når man står i sådan en build fight på den anden en tag. Det kommer an på hvad? Hvis du står og holder vinkler med den, så er den jo. Ja, men jeg kan ikke edit og så skyde, fordi der er jo sådan en input lag. Ja, det er rigtig nok. Ja, den skyder ikke med det samme, når man trykker den. Der går lige lidt. Ja. Den er kun god, når man booster. Når man er booster. Ja, true. Ja. Godt, det er meget klart. Okay. Der er nogen lige derovre, ikke? Jo. De her? Ja. Yeah. Tror der ikke egentlig noget på enden af banken? Jo, står egentlig her. What? Det er godt. Check. Han er godt nok død. Shaky. Hvor er de? Så fik han. Der kommer en hej på dig på under. Wow! Den dræber mig jo. Jamen den skader lidt. Han er skadet ham med launcher. Hvorfor kan den komme her? Han er løbet ham med launcher. Hva? Gå nu væk, hej! Oh my god, den hej der! Han dernede, han er low. Men så må man nakke den. Det er så low. Ej, det er faktisk et squat, så... Jeg kan ikke holde til at ramme stormen. Kom herned. Bimse? Ja, må jeg lige hente min ting. Jamen, jeg dør af stormen, så. Jeg smider grappleren. Ja, gør det. Bare gør det. Jeg kommer ind. Han ligger... ja... ude. Altså. Hent Bimse. Ny grappler i TN er at bruge. Ja, og det med redeployer. Ja. Ja.
Der er så lidt strong, hvis den kunne nå så langt, at den ikke ville blive. Prøv lige på bandage, så kommer. Det der kan du også bare gøre. Har du shotgun og mini? Ja. En død. Er der en lige hernede? Vi er lidt lidt... Åh, han kommer op til mig. Oh no! Han har en ramt 86. Oh, nice. Det er den anden også. I begge to ramt 86. Lige før han. Nej, jo, nu er jeg nået der. Hvad får du killet? What the fuck? Skal jeg dem alle sammen. Jeg skal bruge den rocket launcher til de kills der. Nå. Ja, han er 1 HP. Den er 1. Og 1 er nok. Nå, jeg får Søren da. Nice. Ja! Så jeg glemte, at jeg lige havde en AR. Ja! Fik du jeg din fik den! Nice. Over på den anden side, over på den anden side. Ja. Det sidste punch card. Ej! Hvordan kan den ikke ramme? Han ramte 91 den ene af. Det er noget. Jeg nuggede en af dem. Nice. En nok dernede. Okay. Nice, nice. Han har den 91. Åh, what time blev der exploded der? De var de bygger jo ikke engang. Nå, men for den lidt med at se, om der var plots med i spillet, ikke? Nej, ikke. Nej, jeg har ikke fået nogen. Det er der altså ikke. Nej, det er jo ikke. Du var bare dårlig spiller. Det var ikke AI, jeg stemte. Han nu skudte mig lidt. Så det er det, vi skal gøre ved ham, jo. Vent på mig! Han launcher væk. Jeg gør ikke noget. Han har den der grenade launcher der. Ja, han bruger også en no scope. Han røg stort. Hvor er han hen? Nå, han er der! Åh, hvordan gør han det der? Det er en, det er en shockwave launcher. Åh. Oh. Den har den. Åh, oh, man kunne... Åh, oh, gør det igen! Gør... Oh, han skulle gøre det igen. Så kunne man... ramme ham i luften. Den der skal prøve på. Jamen, når han... Jeg dropper ham nogle flere rockets. Værsgo. Tag rocketsene, tag rocketsene, mate, tag rocketsene. Det var godt. Ja, han tog dem, han tog dem. Oh, han op. Ja, han har skubbet ham. Nice, mate. Holy shit. Jeg kan godt lide, han tog dem. Det skal jeg ind og se replay, det der. Åh, oh, det var sindssygt. Åh, oh, det er så dejligt honning rifle tilbage til noscope. Den er mere præcis, det. Det er dejligt. Ja. Yeah.